velkommen til. I dag fortæller om det bedste loadout, man kan få i sæson 4, både i showbuild og i build mode. Der er kommet rigtig mange nye våben og fede Marvel items, men hvad er egentlig det bedste loot, det forklarer i videoen, så husk at se den helt til slut, så du ikke går glip af noget som helst. Er du ny på kanalen, håber du lyst til at abonnere det gratis, så kunne være mega fedt. Husk at bruge Kogon J, hvis du skal have noget i item shop, det løber selv enormt meget stor pris på. Og du kan som altid hoppe ind og tænke mit sindssygt fede merch ud på kogonj.dk. Så nu skal jeg altså vise det bedste loadout, det som jeg plejer at spille med, når jeg går ind i jeg build eller showbuild mode. Og vi hopper altså her også ned til Grimgate dernede. Vi er altså et sindssygt godt sted at lande. Jeg kommer både til at forklare, hvad jeg tager med, når jeg spiller jeg solo, så hvad jeg tager med, når jeg spiller de andre game modes, fordi det er lidt forskelligt, efter jeg spiller jeg duo eller trio. Men lad os prøve at se. Jeg synes, der er en chest deroppe. Det er lækkert. Og også en dernede. Okay, super. Der er to gode chest. Lad os se, hvad får vi. Okay, der er dual SMG. Det er altså et af de, hvor jeg plejer at spille med. Og det er altså både i showbuild og build mode. Så det er meget rart, vi allerede har det. Nu er vi så her. Der er jetpack. Den plejer faktisk også at have med. Enten jetpack eller shockwaves for ja, mobility. Så man ja, nemmere kan komme rundt. Så i tid har vi ja, to af tingene. Det er ikke helt tosset. Der er en burst. Det var ikke lige den, jeg håbede med den. Altså, bursten er ikke lige min favorit i. Men den her sæson her er det altså ja, combat, vil jeg sige. Der har vi shockwaves, de er altså også rigtig gode med i. Jeg er build mode her. Jeg overvejer lidt at tage dem med i stedet for, men vi kan lige holde dem indtil videre. Der var heller ikke nogen shotgun. En splashes, de er altså gode som healing. En splashes eller flowberry har vi som regel med. Og der har vi en striker. Eller en hammerpump. Den tager vi. Og der har vi altså ja, combat her. Det er fristende at tage. Jeg tror, vi gør. Fordi nogen plejer at have ja, tre våben. Især i showbuild. Hvad får vi så her? Der er ikke rigtig noget spændende. Lad os bare prøve at ja, løbe videre. Og hvis jeg spiller ja, solo, så kan jeg godt finde på i showbuild kun at have ja, dual SMG med. Og så ja, combat her. Men altså, jeg tit, jeg ikke har shotgun med. Lad os se, hvad kan få. Der var ikke noget spændende. Striker den er altså også rimelig god. Så den kan man også spille med i stedet for combat, hvis der. Men bursten, det er nok den, jeg mindst spil med. Fordi den har altså kun 20 skud i sig. Men altså ikke så meget. Så der har ja, combat den her altså noget mere. Den kan også skyde hurtigere. Lad os komme hen til The Raft herovre lige få medaljen ud. Så ud til, der er en her. Og sin chest er noget, der ikke er blevet åbnet. Den kan vi lige tage. Hvad får vi? Der er en til burst. Der er en blå combat. Hvad er den så på at se korn? Okay, det er perfekt. Og hvorhenne går der så en rundt? Jeg tror, så er en rigtig spiller, der sidder og venter hernede. Her. Den så bare godt. Så den der. Hvad så? Der er så bare en, der flygter det her. Lad være med at flygte. Kommer en til nu. Det er altså to personer, der når hinanden og healer op. Det er virkelig noget øv. Lad os prøve at tage den. Ej. Ramt hårdt. Fik den ene. Der er ikke flere mats tilbage. Om for 90, men vi skal så lige et smut herover, fordi ikke har nogen match, altså ikke så godt. Slet ikke i build mode, det går altså ikke. Herover. Kom på hårdt. Kom så. Det er altså mega slidt. Jeg tror, der er en til her nu. Nej, så tæt på. Der kommer endnu en spiller nu. Eller hvad? Er det dig, der flygter måske? Der er virkelig mange her, men vi venter lige ved at gå ned og fight Emma, fordi igen, vores match er altså ikke så gode. Vi skal lige have farmet en lille smule. Men havde jeg haft en anden shotgun, den der hammerpump her, så tror jeg altså, at den der fight, den havde været færdig for noget tid siden. Fordi jeg leder efter gatekeeper. Det er så stadig den ja, bedste shotgun i spillet indtil videre. Jeg har hørt fra andre, der har testet dem. Men lad os prøve at finde hende nu, så vi kan skynde os at få hende ud. Det har svært en lille smule risky med den. Vi er nødt til at gøre det. Kommer I nu? Det går altså derop. Yep, jeg har set dig. Og så. Du er så hvid. Det var tæt på, du fik mig med den. Gjorde du altså af. Nu er en fight det der. Og den der i guld. Altså den kan så også skade rimelig godt. Vi kan prøve at tage det indtil vi finder en gatekeeper. Og kronen stopper vi. Og så hvor går hende Emma rundt henne. Jeg vil meget gerne have hende ud nu. Ja, der er du. Der er nogen, der skyder jamen bagfra. Det må de gerne lade være med. Du skal så bare læses ud. Fordi jeg skal have den der medalje der. Super. Så tager vi medaljen. Og flowberry. Og hende. Her foran, og så er der en, det er en Ioguard. Jeg kan sætte altså diamanten lyser op som, når det er en rigtig spiller. Og nu lader min seng, og så flyver jeg hen i hovedet på dig. Nu. Ham for 50. Jeg tror, der er en ny en her. Er det den samme? Vi får ladt min dual SMG. Hvad så? Et andet spiller. What?
Der er altså to her. Nej. Det var så godt, jeg ramte det der skud der. Jetpacken gjorde bare... Jeg fløj op. Det så altså sindssygt ud. Så snupper vi medkittet. Altså bare gang i den her over ved The Raft. Og så tager vi Flowbær med. Den kan vi også lige få poppet for de, der vi brug for. Og sådan der. Perfekt. Så skal så bare jeg videre igen nu. Der er en, der skudder bagfra. Hvorhen var det så? Vil du skudde igen? Og du sidder dernede. Åh, det er en, der godt kan ramme. Men det kan altså også. Ham for 50. Ham igen. 44. Ej, så begynder du bare inden. Så tror jeg, vi gør sådan her, fordi jeg altså ikke mere healing tilbage. Så fight dig, det vil altså være en lille smule dumt at gøre. Så vi skal lige have fundet nogle der minis. Kan være, der ligger noget hernede. Der er jo minis. Perfekt. Der er Bixel der. Sådan en bil, der kører derovre. Så skal jeg bare køre videre. Jeg skal altså hele først. Og det er perfekt, fordi jeg hende vi fightet lige før. Jeg tror, at det er os, der kommer i bilen nu. Fordi det er også en medalje. Så tager vi minisene med igen. Så har vi noget healing. Der var en, der døde dernede nu. Det kan være, hun tror, det er mig. Men det er det altså ikke. Nu kommer vi. Du er så snit. Hvad så? Ej, du prøvede at poppe Big Shield, men du ved ikke, jeg var flyvende. Så tager vi den der, altså lilla. Den er lidt bedre end blå. Og så tror jeg, bare klar til at fortsætte. Måske top på øen, der kommer her lige om lidt. Der kommer en bil der. Åh, du ramte rigtig hårdt. Ej, hvad så? Jeg nåede lige at få den, du kom helt op. Der blev du altså virkelig laseret. Det var altså, at du er lidt som G. Og combat. Så havde jeg ikke haft combat, eller... Ja, omvendt havde jeg ikke haft du er lidt som G. Så havde jeg altså ikke kunnet få det kill. Så skulle jeg helt vejen op. Lad os smutte op en gang. Og så kan vi bare lige overtage flaget. Så får vi højst sandsynligt en flowberry. Og den der pistol, der hedder Monarch Pistol. Den kan altså også være rigtig god at have med i Zero Build. Så der kunne man have en shotgun, som vi har nu. Så du er lidt som G. Og så som tredje våben kunne man have den der pistol der, fordi den gør altså rimelig god skade. Og vi har sned på, der er 9 andre tilbage. Vi har altså 6 kills. Og jeg føler, de fleste kills, vi fik, det var hen ved The Raft. Det var noget en fight, var det over. Lad os se en gang. Flowberry, kom så. Det er der ikke, men... Hvis der er splash, der står kun 2 stykker med den. Jeg prøver at tage med. Og så en medalje på vej. Tag en rift der. Wow. Kan du være her? Du går ud nu. Det er bare klar på. Så flyver vi. Jeg har set dig. Du er så snit nu. Du skal altså ikke ind i bilen der. Nej, du skal ikke ned. Yep. Det får du altså ikke lov til. Oh. Så har vi dit loot, når det engang kommer ned. Så marker du sådan, som det regner. Så har vi alle medaljer nu. Og den der Monarch Pistol. Lad os lige prøve at tage den med, for vi skal se, hvad jeg snakker om. Alt andet, så folk så ikke vil tage med, selvom de der Adooms Arkenskart, det er altså også rimelig gode. Så dem kan man også spille med, hvis man har lyst til det. Så er det i stedet for det her tredje våben her. Så det er alt efter, hvad man lige har lyst til. Så kan man altid skifte det tredje våben ud. Samme hvis man vil have med den der War Machine Arsenal med. Den kan altså også være rigtig god. Så tag den i stedet for deres tredje våben. Lad os tage en Rifter, så vi kan finde nogen at bruge pistolen på. Så rimelig frit ud. Jeg kan ikke se nogen. Overvej lidt at smide medalje. Bare for sjov skyld. I den her våben bliver usynlige. Den er altså ikke så god at have. Så den bliver faktisk råd til at jeg ikke har samlet op. Så det er altså den her medalje her. Den kan komme til at gøre, at hvis I croucher, så gør den jer usynlig. Og så kan den altså cancel et medkill eller pixel, når I vil poppe det. Og det er så super ærgerligt, når den gør det. Der ligger loot dernede. Også lige scannet med den. Altså ikke nogen, der bliver spottet af den. Nu er en, der skyder der. Oh, 49. Men du kan nok også lidt på afstand, vi skyder med den. Lad os se her. Okay, det var 49 igen. Om det er helt headshot med den. Jeg kan så skade meget mere end 49. Er der splashes herovre? Det ser ikke sådan ud. Nope, det var der ikke. Jeg ved på, at der kun er 3 andre tilbage nu. Der er skud herovre. Lad os se. Skud der. 48. Hvad så? Ej, min jetpack løber tør. Sådan der. Det var noget bedre. Ja, den her shotgun her, den er altså også okay god. Men igen, gatekeeper, den har jeg hørt fra andre steder, skulle være bedre. Så er der altså en tilbage nu. Du kommer over der. Du har meget godt. Så det ser rimelig godt det der. Han får 24. Du er så slidt. Ej, makker. 67 hvid. Du skal ikke tage den der bil der. Jeg kommer til at tage efter dig. Ej, hvis jeg lige havde ramt der. Så går du ud. Så hvad skal du ud for? Du er rimelig færdig. 12 hvid. Jeg skyder bare igennem med dual SMG. Yep, der kunne du altså ikke gøre noget. Men altså en af de grunde, hvorfor dual SMG er så som den er. Og du havde altså gatekeeper. Den kan jeg godt have haft med den. Nu ved du i hvert fald, at du skal samle op næste gang, du skal ind og spille. Husk at give videoen et kæmpe stort like. Og det er bare at sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.